Hej, jeg kom lige til at tænke på noget, fordi jeg har lige mødtes med en person, som jeg snakkede forretning med. Og jeg fortalte hende selvfølgelig om Treat Me Now. Og sådan kort ind i samtalen, der stod det meget klart for mig, at hun havde meget lidt tiltro til både mig og til min virksomhed. Og jeg kom derfor så lige til at tænke på det her med, at når folk ikke rigtig tror på mig eller på mine idéer. Fordi nu har jeg været iværksætter i 11 år og har startet nogle forretninger. Og det er bestemt ikke alle gange, at folk har troet på hverken mig eller på min forretning. Og bare lige for at give nogle eksempler, så for eksempel for nogle år siden, der fik jeg den her idé til, at jeg rigtig gerne ville have en frisørsalon. Problemet var bare, at jeg var ikke uddannet frisør, men ikke desto mindre, så ville jeg rigtig gerne have den her frisørsalon. Så jeg tænkte lidt kreativt, og jeg gjorde så det, at jeg købte en frisørsalon, og så ansatte jeg så nogen, som kunne oplære mig i at være frisør. Og det ved jeg godt er en lidt utraditionel måde at gøre tingene på. Men altså, bare fordi det er utraditionelt, så er der jo ikke nogen, der siger, at det ikke kan lade sig gøre. Men man kan sige, at hvis jeg ligesom havde lyttet til dem, som sagde til mig, fordi det var der mange, der sagde, at det kommer aldrig til at gå godt, og det kan man ikke, og bla bla bla. Hvis jeg havde lyttet til dem, jamen, så havde jeg ikke kunne gøre det, jeg rigtig gerne ville på det tidspunkt. Og det synes jeg ville være ret ærgerligt. En anden ting, lidt nye eksempel, det er egentlig bare med Treat Me Now. Da jeg fik idéen til det, jamen, der havde jeg jo bare idéen. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, så jeg begyndte selvfølgelig at spørge nogen til råds i forhold til, hvad jeg skulle gøre, hvordan jeg skulle komme videre. Og der var der mange, der sagde til mig, Mette, du ved jo ikke, hvordan man programmerer, og du har ikke noget erfaring inden for det, og hvis du skal have nogen, som kan hjælpe dig videre, jamen, så skal du i hvert fald bruge en halv til en hel million for ligesom at få programmeret det her site, så det kunne lige så godt opgive. Man kan sige igen, at hvis jeg havde lyttet til dem, jamen, så havde jeg ikke stået den dag i dag, hvor jeg faktisk har launchet min virksomhed for lidt over en måned siden. Noget af det allervigtigste, jeg har lært som iværksætter, det er virkelig at lukke af for dem, som ikke tror på mig eller på mine virksomheder. For jeg kan ikke bruge det til noget. Og virkelig, altså som iværksætter, der er der så mange rutsjebaneture. Altså det går op og ned hele tiden. Så man kan sige, hvis man har nogen, som fortæller en, at det er en dårlig idé, og det kommer ikke til at gå, det er der ikke et marked for. Hvis man har sådan nogen, der siger sådan noget til en, jamen så kan man så godt ende med at blive lidt influeret af det. Så det er virkelig vigtigt for mig, at jeg simpelthen bare lukker af, når folk begynder på sådan noget. Ligesom med hende her tidligere, jamen altså, det kom ind af det ene øre, og det kom ud af det andet øre. Så det er virkelig noget, jeg er opmærksom på, hvem det er, jeg lytter til, og hvad for nogle meninger, jeg tager ind. Og det tror jeg bare er meget, meget vigtigt. Så det var egentlig bare det, jeg havde på hjertet, og så håber jeg da, at der er lidt flere, der vil tænke over, at hvis man ikke er noget godt at sige, så skal man måske bare lade være med at sige noget. Det var det, I må have en dejlig dag.